Jamen, klokken er 10, og velkommen til alle sammen til vores webinar omkring, vi har kaldt det et år med den nye ferielov. Det handler om den nye ferielov. Det, vi kommer til på webinaret i dag, det er de næste 45 minutter, så vil vi prøve at lave nogle nedslag i den nye ferielov. Og vi vil selvfølgelig også gennemgå nogle bestemmelser i ferieloven, men det vi vil gennemgå her på webinaret, det er særligt det, hvor vi har fået spørgsmål i forhold til, til ferieloven. Vi fornemmer i øjeblikket, at der presser sig en del spørgsmål på. Vi ved jo også, at den første sådan rigtige ferieafholdelsesperiode efter den nye ferielov, den udløber lige om lidt. Og det er der så småt ved at gå op for forskellige rundt omkring, og det kan jeg godt forstå, at det kan give anledning til en række spørgsmål, og der vil vi prøve at belyse de spørgsmål i dag, som vi kan i hvert fald. Jeg hedder Peter Balle og er advokat i Gracom, sidder med arbejdsret. Og jeg ved ikke, Niels, vil du præsentere dig selv? Ja, det vil jeg gerne. Jeg hedder Niels Johannesen. Jeg arbejder også i Gracom og også med arbejdsret, ligesom Peter. Inden vi sådan går rigtig i gang, så har vi en praktisk oplysning, som vi plejer at sige, når vi holder webinarer. Det er, hvis I har nogle spørgsmål, så vil vi meget gerne have, hvis I vil stille dem ude i chatten. Det er der, vi lettest kan følge med. Vi ved godt, der er en mulighed for at skrive, hvor der står ask a question, og hvis I stiller den der, så går det også, men hvis I har mulighed for det, så vil vi helst have, hvis I stiller spørgsmålene ude i chatten, så kan vi følge med der. Men ellers så har vi et rimelig stramt program, så lad os bare kaste os lige så stille ud i det. Ja, vi har valgt sådan lige at starte med de overordnede principper for den nye ferielov. Nu har I jo anvendt den i et års tid, og formentlig er det noget, der er kendt for jer, men det har stor betydning i forhold til nogle af de andre nedslag, vi skal gøre senere i dag, så derfor så har vi valgt lige at lave et brush up på de overordnede principper. Altså man optjener 25 dage per ferieår, ligesom med den gamle ferielov. Og det svarer til 2,08 dage per måned. Det helt særlige, det er jo ændringen af ferieåret, som nu ligger fra 1. september til 31. august. Og vi overgik til det, der hedder samtidighedsferie, som betyder, at afholdelsesperioden den ligger oven i ferieåret. Som I kan se på den nederste bullet, så starter afholdelsesperioden 1. september, ligesom ferieåret, og så løber det ferieåret ud, men fortsætter 4 måneder derefter. Så vi har altså et ferieår på 12 måneder og en afholdelsesperiode på 16 måneder. Så er der en hovedferieperiode fra 1. maj til 30. september. Her der kan I lige lægge mærke til, at hovedferieperioden den strækker sig en måned længere end ferieåret. Vi har også valgt at lige vise det grafisk for at få overblikket over det her samtidighedsferie, altså hvor vi kan se, at optjeningsferieåret det starter 1. september og løber ind til 31. august, hvor vi har optjeningsperiode. Og så har vi en afholdelsesperiode, der løber simultant med optjeningsperioden og fortsætter 4 måneder mere, således at man har mulighed for at afholde den ferie, der optjenes sidst i optjeningsperioden. Noget af det nye, som vi skal til at holde øje med, og som vi skal lægge vægt på, når vi ser på ferie fremover, det er det, der hedder direktivferie. Det har egentlig også været gældende før, men det er blevet særligt vigtigt her med den nye ferielov. Direktivferie, det er 4 uger. Og det er egentlig, når man sådan har set de her, som Niels sagde, jamen, det er jo 5 uger, man optjener. Men de 4 af de her uger er direktivferie. Det vil altså sige, at det er noget ferie, som man har i hele EU, og det er noget ferie, som man skal afvikle i ferieåret. Man kan sige, at det er selve de her regler om direktivferie er årsagen til, at vi i det hele taget i Danmark fik en ny ferielov. Og årsagen til det, det var, at man sagde, at før der havde vi jo det her med et optjeningsår og et afholdelsesår, og det sagde, at det går ikke. Der går for lang tid, før at man får ret til ferie med løn, og så var vi nødt til at lave reglerne om i Danmark, og så lavede vi samtidighedsferiereglerne. Og det betyder altså, at det her direktivferie, det betyder, at der er 4 uger, som sådan er særligt beskyttet.
Det vil sige, at der er 4 uger, som man ikke kan aftale noget omkring. Man kan ikke aftale overførsel af de her 4 uger eller andet. Der er de er særligt beskyttet, derfor så er det helt vigtigt, de her 4 uger, at holde sig dem for øje fremover. At det er altså det, som lønmodtageren skal afvikle. Vi kommer tilbage til det nogle gange her i løbet af webinaret, det her med direktivferie, de her 4 uger, så vi gerne skulle prøve at vise væsentlighed i det. Den første bestemmelse, som vi har valgt at kigge på i dag, det er bestemmelsen om ferie på forskud. Det er jo noget helt nyt. Det kender vi ikke fra den gamle ferielov, og det har vi aldrig nogensinde haft tidligere sådan lovbestemt, som vi har nu. Men nu er det simpelthen i ferielovens paragraf 7 blevet mulighed for at holde ferie på forskud. Det kræver aftale. Det vil sige, det er en aftale mellem arbejdsgiveren og lønmodtageren for, at det her kan ske. Jeg tror, erfaringen har vist, at rigtig mange medarbejdere hos jer i virksomheden rundt om har meget ferie til gode, og derfor er det måske ikke her, lige den her planche, der står først for i jeres spørgsmål. Det er ikke den, vi får flest spørgsmål til. Vi får en gang imellem, men det er ikke den her, vi får flest spørgsmål i. Og det er fordi, at erfaringen nok viser, at der er rigtig mange medarbejdere, der har rigtig meget ferie til gode. Det, der er omkring det her med ferie på forskud, det er, at risikoen, det er der jo, kan man jo sige, det er der jo for arbejdsgiver. Tænk nu, hvis man giver for meget ferie, og hvad skal vi så, hvis man laver en aftale omkring forskudsferie til en medarbejder, så medarbejderen stopper, inden man når at optjene ferien, hvad gør man så? Jamen, så er der faktisk i ferieloven direkte sat en adgang ind til at modregne medarbejderens løn. Så hvis ellers der er nok løn til at modregne i, jamen, så er det ikke så stor en risiko, at arbejdsgiver løber ved at indgå nogle aftaler om ferie på forskud. Men det kræver altså aftaler, det vil sige, at I i virksomheden kan vælge at sige nej til sådan nogle aftaler, og medarbejderen kan også sige, at jeg ønsker ikke at afvikle ferie på forskud. Men vigtigt lige med den sidste bullet her på planchen, at der er altså ret til modregning i løn og feriebetaling, hvis medarbejderen fratræder efter, at man nu har holdt noget ferie på forskud. Feriens placering, det lyder jo sådan, når vi ser den nye ferielov, så lyder det til at være nogenlunde det samme, men fordi vi taler om noget hovedferie, og vi taler om noget restferie. Hovedferien, det er jo de 3 uger, der skal ligge i sammenhæng, som Niels har fortalt om, fra maj til september. Så har vi bare den regel, jeg nævnte med direktivferie, og hvad nu mener vi, når vi nu optjener ferie fra 1. september til 31. august, og der skal vi faktisk holde, eller der kan medarbejderen kræve at holde 4 uger i ferieåret af den her direktivferie, jeg nævnte tidligere. Hvad betyder det? Vi har sat et spørgsmålstegn ved det. Jamen, hvad betyder det nu, når vi nu har en hovedferieperiode, der løber fra maj til september? Jamen, det betyder faktisk, at hvis der er nogen af jer, det er formentlig få, men hvis der nu er nogen af jer alligevel, der ønsker at varsle hovedferie i september måned, så kan man faktisk kun varsle en uge i september, hvis ikke man kan aftale det med medarbejderen. Det vil sige, at arbejdsgiveren kan ikke kræve, at hele hovedferien ligger i september længere. Det kunne man efter den gamle ferielov, men det kan man ikke mere. Det er simpelthen en konsekvens af den her direktivferie, som vi havde på den tidligere planche. Restferie, det er stadig 2 uger. Og så kan man sige, at det er jo så oplagt, og det kender vi også, og det kan vi også huske gennem de 2 ugers restferie og 3 ugers hovedferie. Det er ligesom den gamle ferielov. Men systemet er jo bare vendt om nu. Og det er det, fordi at førhen, der startede vi jo med at holde ferie i maj, og så sluttede ferieåret den 30. april. Og på det tidspunkt, hvor vi startede med at holde ferie, der havde vi optjent alt den ferie, vi skulle holde, og så var der jo egentlig ingen problem i at diskutere og sige, om man holder hovedferie eller restferie først, det er jo i princippet ligegyldigt. Og hvad er det egentlig, der optjenes først? Der sagde man efter den gamle ferielov, at det er hovedferie, der optjenes først. Nu er det en ny situation med den nye ferielov, fordi nu starter ferieåret 1. september. Og når ferieåret det starter den 1. september, så kommer hovedferieperioden jo til at ligge til sidst i ferieåret. Fordi det er jo fra maj til september, de 3 uger, vi ligger dem jo typisk i juli, august måned, måske juni, juli, august, det er jo typisk der, hovedferien ligger. Og hvad er det så egentlig, der optjenes først? Vi har prøvet at, eller man kan sige, tidligere var der tvist om det, og jeg tror, de fleste fagforeninger efterhånden er enige med det. Jeg har haft nogle tvist med nogle stykker i hvert fald, hvor de har accepteret vores fortolkning i forhold til det, der er sådan en arbejdsgiverfortolkning, også fordi Styrelsen for Arbejdsmarkedet og Rekruttering er kommet med en udmelding, en skriftlig udmelding, der ligger på deres hjemmeside, der støtter op om vores fortolkning, og det er, at det er restferie, der optjenes først, men der skal være plads til at optjene hovedferien. Det lyder lidt kompliceret, men vi har prøvet at sætte et eksempel ind
til sidst her nede i planchen, hvor vi siger, jamen, hvis vi har en medarbejder, der bliver ansat den 1. december i et ferieår. I det ferieår, der løber, der har medarbejderen jo så ikke været ansat de første 3 måneder, men er ansat fra 1. december og ind til 31. august, hvor ferieåret det slutter. Der kan medarbejderen så optjene 2,08 dage per måned, gange de 9 måneder, man er ansat, det giver 18,72 dage. Hvis vi så skal beregne, hvor mange restferiedage kan vi så varsle afhold af dem her, før vi skal gemme noget til den her hovedferie, altså til sommerferien, som vi er forpligtet til, jamen, så kan vi varsle i hvert fald 3 hele dage, i princippet 3,72 dage, afviklet i perioden. Og det kan man godt, før man kommer til hovedferien. Og det vil sige, det er restferien, der optjenes først, men der skal stadigvæk være rum til, at man kan nå at optjene hovedferien. Så kan jeg se i vores chat, at der er blevet stillet et spørgsmål i Ask a Question, og spørgsmålet lyder på, hvad gør man, hvis medarbejderen holder en feriedag, efter lønnen er kørt, og det er medarbejderens sidste måned. Hvis medarbejderen holder en feriedag, efter lønnen er kørt, og det er medarbejderens sidste måned, så skal man jo afregne noget ferie gået ud fra til sidst. Hvis man har afregnet ferien, så er det jo for sent, kan man sige, ikke? Og så er det jo selvfølgelig et problem, men jeg ved ikke, hvis ikke feriepengene er afregnet, så skal den dag jo selvfølgelig bare ikke afregnes i situationen. Men hvis det hele er afregnet, og man ikke kan nå det, så kan man jo reelt have et problem. Så har man jo givet medarbejderen en dag på forskud i den her situation. Altså det vil sige, inden dagen egentlig, feriedagen er jo faktisk først optjent, når måneden er slut. Men man har så valgt i situationen at give medarbejderen en dag på forskud. Og hvis man har gjort det uden at kunne modregne lønnen, det tror jeg vil være lidt tilbageholdende med i den situation. Det vil sige, hvis vi er kommet efter den 20. i måneden, og det er der, man kører lønnen, og så vente der, så tror jeg vil vente med at sige til medarbejderen, jamen, så kan du ikke holde ferie på forskud. Særligt hvis det er sådan, at det er medarbejderens sidste måned i ansættelsesforholdet. Jeg håber, det besvarer spørgsmålet, og så er du meget velkommen til også at skrive et supplerende spørgsmål ude i chatten. Så vil jeg gerne prøve at besvare det. Nu har Peter fortalt lidt om, hvornår kan ferien placeres. Nu skal vi kigge lidt på, jamen, hvordan får man så aftalt eller varslet, hvornår den skal ligge. Det følger af ferieloven, at arbejdsgiveren fastsætter ferien, men det sker efter forhandling med lønmodtageren, og sådan at man så vidt muligt efterkommer lønmodtagerens ønske. Men det skal altså ske under hensyntagen til virksomhedens drift. Det er det, der er væsentligt i denne her forbindelse. Hvis ikke man kan aftale det med medarbejderen, hvornår ferien skal ligge, så må man varsle det fra virksomhedens side. Og restferie, det kan varsle med en måneds varsel, det vil altså sige, hvis man nu skulle varsle ferie i dag, så tidligt som muligt, så er det til 6. november, vi har 5. oktober i dag. Hovedferien, den skal varsles med 3 måneders varsel, den skal jo selvfølgelig ligge i hovedferieperioden. Den ferie, man kan varsle, det er både den ferie, der er optjent, men også den medarbejder når at optjene, inden medarbejderen skal holde ferien. Hvordan skal vi varsle det? Der er ikke noget krav om, at det skal ske ved individuel meddelelse til medarbejderen, hvis man kommunikere på et intranet eller på en opslagstavle eller sådan noget, så kan man også sagtens gøre det på den måde. Det er bare væsentligt, at man konkret skriver, hvilke uger eller dage det drejer sig om. Det er altså ikke tilstrækkeligt at varsle, at en medarbejder skal holde 3 ugers ferie i hovedferieperioden. Det skal specifikt anføres, hvilke dage det drejer sig om. Der er også en undtagelse i forhold til de her varslingsregler. Hvis man befinder sig i en force majeure-situation, altså en helt særlig situation, så kan man varsle med et forkortet varsel. Det kunne for eksempel være, hvis hele landet det lukkes ned på grund af corona. Men i sådan en situation, så vil den der force majeure-situation også ophøre på et eller andet tidspunkt. Det er altså ikke sådan, at for eksempel under en hel coronaperiode, så er det en force majeure-situation, fordi der kommer et tidspunkt, og det er ikke til at vide, hvornår det tidspunkt det lige er, men hvor man må sige, nu er vi i en normal situation i denne her periode, hvor man har vendt sig til det med corona. Så hvis man overvejer
og varsle med for korte varsel, så vil vi anbefale, at I kontakter Peter eller jeg forinden, fordi det skal være en helt, helt særlig situation. Og det samme det gælder i forhold til muligheden for at ændre allerede fastlagt ferie. Det er sådan, at hvis man har påbegyndt med ferien, hvis medarbejderen har påbegyndt med ferien, så kan den ikke ændres. Men planlagt ferie, det kan ændres helt op til dagen før. Men der skal vi altså også have en situation, som er helt, helt særlig. Altså det, der står i loven, det er det, der vi har skrevet på planchen, at det er væsentligt på regnlige driftsmæssige hensyn, der gør det nødvendigt at ændre den her ferie. Og det skal yderligere være nødvendigt, at det er den pågældende medarbejder, man vil ændre ferien for, der skal udføre arbejdet. Så det er en helt særlig situation, der er tale om her. Og yderligere, så skal virksomheden erstatte medarbejderens økonomiske tab i den situation. Medarbejderen har en tabsbegrænsningspligt, men virksomheden skal altså erstatte. Hvis nu der er købt flybilletter til Thailand til hele familien, så skal virksomheden erstatte flybilletten til medarbejderen. Hvis nu det er medarbejderen, der står på lejebeviset til en luksushytte i Schweiz i 3 uger, så vil det som udgangspunkt være hele det beløb, der skal erstattes. Det er ikke noget, man bliver populær på at ændre ferien, så forsøg at aftale det, hvis det er muligt. Så skal vi se lidt på virksomhedslukning. Udgangspunktet det er, at medarbejderen kan ikke rejse krav mod virksomheden som følge af virksomhedslukning, hvis nu medarbejderen ikke har optjent ferie. Det kan for eksempel være en medarbejder, som bliver ansat kort før sommerferien, og som ikke har optjent ferie, eller ikke når optjent ferie til at afholde 3 ugers ferie i hovedferieperioden, hvor virksomheden holder lukket. I den situation, der kan medarbejderen ikke rejse et krav mod virksomheden. Men arbejdsgiveren skal sørge for, at medarbejderne har ferie til at kunne holde ferie i virksomhedslukningsperioder. Hvis nu virksomheden ikke gør det, så kommer arbejdsgiveren til at betale løn for de dage, hvor virksomheden holder lukket. Det kan for eksempel være en medarbejder, hvis nu, som kunne have optjent ferie til at holde, hvis virksomheden holder lukket i julen for eksempel, men man så laver en aftale med medarbejderen om, at han skal holde efterårsferie. Og så lige pludselig har medarbejderen ikke nok dage til juleferien. I det tilfælde, så kommer virksomheden til at betale løn for de dage, medarbejderen ikke har optjent ferie til. Fordi virksomheden ikke har sikret, at medarbejderen havde nok feriedage. Så sørg for, hvis I holder julelukket, og sikre, at medarbejderne har tilstrækkelig ferie. Så er der en undtagelse i forhold til medarbejdere, som har været ansat i det forudgående ferieår i nogle helt særlige situationer, så er det muligt, at de kan få feriebetaling på forskud, hvis der ikke er optjent ferie i lukningsperioder. Ja, I er jo selvfølgelig velkommen til at stille spørgsmål fortsat ud i chatten, som jeg nævnte inden, I skal ikke holde jer tilbage. Hvis ikke lige vil spare med det samme, så kommer vi tilbage til dem lige snart, vi lige har en naturlig pause. I siger bare til. Det vi kommer til nu, det er ferieafholdelse under opsigelse. Der er der også nogle nyheder, nogle nye regler. Den nye ferielov er jo lavet, så den minder så meget som overhovedet muligt om den gamle ferielov. Men det her samtidighedsferie betyder alligevel, at det ikke er helt det samme, og der er nogle nye ting. Og der er en række spørgsmål, også omkring særligt det her med ferieafholdelse under opsigelse, som endnu ikke er afklaret. Men reglen findes i ferielovens paragraf 11. Vi har valgt her på plancherne i dag at skrive ferielovens bestemmelser på, så I selv, hvis I på et tidspunkt har lyst til at gå ind og slå efter i ferieloven, så kan I gå ind og finde de relevante bestemmelser. I forhold til opsigelse under ferie, så er det sådan, at hovedferie, det kan ikke holdes, hvis opsigelsesvarsel er på 3 måneder eller derunder. Og det gælder uanset, hvad der tidligere er aftalt. Det vil sige, hvis I siger en medarbejder op, og medarbejderen har 3 måneders ferie,
eller hvis I siger en medarbejder op, og der er 3 måneders opsigelsesvarsel eller mindre, jamen så kan medarbejderen ikke, selvom I nu har aftalt sommerferie, det bliver vi tit spurgt om lige før sommerferieperioden, og blev også i år, jamen så falder ferien bort, selvom det til har tidligere været aftalt, man holder ferie i en eller anden, på en bestemt uge i juli, så bortfalder de, når medarbejderen bliver sagt op, med 3 måneders varsel eller mindre. Uanset hvad der er aftalt. På den grafiske overenskomst, der kan man slet ikke afvikle hovedferie i en opsigelsesperiode, kan vi lige bemærke i parentes. Så er der en undtagelse til det her, det er hvis varslet, altså hvis opsigelsesvarsel forlænges med antallet af feriedage. Og det kan man jo godt gøre, man skal bare lige huske at funktionere, når man nu forlænger et opsigelsesvarsel. De vil altså stadig skulle fratræde til udløbet af en måned. Så derfor er det mest typisk i den situation, at man forlænger opsigelsesvarslet inden selve varslet begynder. Det vil sige, hvis man nu allerede er klar over i starten af måneden, man skal sige medarbejder op med 3 måneders varsel, og man egentlig ønsker, at medarbejderen skal afvikle noget hovedferie i perioden, jamen, så vil det jo være en god idé at få afleveret opsigelsen inden 3 uger før, at man egentlig skulle have gjort det. Det vil sige, hvis man skulle have sagt medarbejderen op, for eksempel den 31. oktober i den her måned, så ville jeg gøre det inden 3 uger før den 31. oktober, hvis det var sådan, at der skulle holdes noget ferie i perioden, hvis det er muligt. Inden vi går til reglerne om fritstilling, så kan jeg se, at vi ude i chatten har fået et spørgsmål, hvor der står, hvad sker der, hvis medarbejderen har hævet sin feriepenge, så der ikke er til den varslede ferie? Medarbejderen har jo kun hævet sin feriepenge, hvis det er sådan, at man holder den. Ellers så har medarbejderen jo snydt på det tidspunkt, hvor det er sådan, man anmoder om at få sine feriepenge. Man må ikke udbetale feriepenge, hverken som virksomhed eller feriekonto for den sags skyld, hvis ikke ferien er holdt. Og det vil sige, hvis medarbejderen selv, hvis nu for eksempel, lad os bare sige virksomheden, der taler med timelønnet, hvor virksomheden afregner til feriekonto, og medarbejderen så af egen drift har skrevet til feriekonto, at nu har jeg holdt ferie på et eller andet fiktivt tidspunkt, der ikke er korrekt efter ferieloven, så er det jo bare ærgerligt for medarbejderen på det tidspunkt, hvor ferien bliver varslet, så er, så kan medarbejderen ikke få nogle feriepenge på det tidspunkt, fordi så er de jo hævet på det tidspunkt, hvor ferien skal holdes. Så bliver der skrevet ud i chatten, at feriepenge kan søges en måned før ferien, og det er fuldstændig korrekt på den grafiske overenskomst. Der har vi også en bestemmelse omkring det, og det er fuldstændig korrekt. Det kan man. Det her med samtidighed, kan man jo sige, kan måske have noget betydning i forhold til, jo tættere man kommer på feriens optjening i forhold til at udbetalingen, for man kan, det skal jo trods alt nå at blive optjent først, så derfor reglen, der vil jo være en eller anden form for umulighed i reglen, hvis vi kommer for tæt på optjeningstidspunktet. Så er der et spørgsmål ude i chatten omkring opsigelse og varsling, og lad mig prøve at komme med et eksempel igen. Vi har en medarbejder, for eksempel i sommerferien, der har planlagt sin ferie i ugen 28, 29 og 30. Den her medarbejder bliver sagt op, lad os bare sige den 31. maj, med 3 måneders varsel. Og det vil sige, at hvis man bliver sagt op den 31. maj med 3 måneders varsel, så skal man fratræde ved udløbet af august, altså den 31. august. Her er der jo så planlagt 3 ugers sommerferie i midten af juli, og der vil det være sådan, at de 3 ugers sommerferie, de falder bort, selvom det er aftalt, at de skulle holdes, fordi medarbejderen kun har 3 måneders opsigelsesvarsel. Hvis man skulle undgå det, så skulle man have opsagt medarbejderen allerede, lad os sige, den 3. maj, for eksempel, i stedet for den 31. maj, fordi så vil du have forlænget opsigelsesvarslet med de 3 ugers hovedferie før opsigelsen egentlig skulle have været udleveret. Jeg håber, det er svar på spørgsmål i chatten, ellers må I endelig stille uddybende spørgsmål, så skal vi meget gerne prøve at besvare dem også. Vi kommer til fritstillingen i en opsigelsesperiode. Og ved fritstilling, der er det sådan, at ferien anses for holdt, hvis ferien og varslet kan rummes i fritstillingsperioden. Hvis der nu kan modregnes i løn, fra andet arbejde i fritstillingsperioden, så er der nogle undtagelsesregler, og hvis I kommer ind i det, så skal I kontakte os for en nærmere drøftelse omkring det. Vi har et eksempel på det lige om lidt. Jeg kan se, nu bliver der spurgt ud i chatten,
kan medarbejderen så ikke holde sin sommerferie, medmindre et opsigelsesvarsel bliver forlænget med 3 uger? Jo, medarbejderen kan godt holde sin sommerferie, hvis I er enige om det, eller hvis medarbejderen ønsker det, på trods af opsigelsen. Så kan man sagtens holde sin opsigelse. Men hvis medarbejderen siger, at jeg ønsker ikke at holde min ferie, og det vil man som arbejdsgiver eller virksomhed være forpligtet til at spørge medarbejderen om, ønsker du på trods af ferien i den her situation at holde din opsigelse, eller holde din ferie selvfølgelig, fordi udgangspunktet vil være, at ferien falder bort, men medarbejderen kan vælge at holde ferien på trods af opsigelsen. Jo, det vil man kunne. Super. Vi kom fra fritstilling, og det her eksempel, som vi har medtaget her, vi har her lagt op til, at en medarbejder bliver opsagt den 31. december. Medarbejderen bliver fritstillet den 31.1. Det vil sige, at medarbejderen skal altså arbejde en måned, før man bliver fritstillet. Og der sker fratræden den 31.3. Så var det det, jeg skrev på den forrige planche. Jamen, hvis både ferien og varslet kan rummes i opsigelsesperioden, så betragtes ferien som afholdt. Så kunne det gode spørgsmål være til mig her. Jamen, hvor meget ferie vil medarbejderen så i den her situation have afviklet? Nu har vi 3 måneders opsigelsesperiode her, så det vil sige, og vi er uden for hovedferieperioden, så det vil sige, der kan ikke holdes noget hovedferie i den her opsigelsesperiode. Det er kun restferie, vi taler om, og det vil sige de 10 dage. Spørgsmålet er så her, hvor mange dage kan der afholdes i perioden? Vil det være 10 dage? Det vil det måske kunne være. Hvis medarbejderen har været ansat siden den 1. september, så vil det kunne være 10 dage. Hvis medarbejderen har været ansat i en kortere periode, så vil det være et mindre antal dage. Hvis jeg lige må gå tilbage til planche 6, som vi havde her, og så I prøver at se nederst på planche 6, det eksempel, vi havde her, fordi det er ret afgørende i forhold til forståelsen omkring det her med, også med fritstilling, men også med opsigelser i forhold til, om man kan varsle de her restferiedage eller ej, og hvad er restferie, hvad er hovedferie. Eksemplet her igen. Medarbejderne er ansat den 1. december. Der optjenes de her 2,08 dage gange 9 i ferieår. Det giver så 18,72 dage. Og det vil sige, at der vil så være 3 hele, eller 3,72 i den her situation, restferiedage, som vil være betragtet som afholdt i fritstillingsperioden. Altså det vil være de 3,72 dage, der vil blive betragtet som afholdt i den her situation, hvis medarbejderen nu var ansat den 1. december i situationen her. Havde medarbejderen været ansat den 1. september, så havde det været 10 dage, der kunne afvikles. Og det er jo fordi, at så havde der været nogle 4 dage, der var optjent til afholdelse. Og det er simpelthen det, der er afgørende i forhold til det, hvornår i ferieåret man er ansat. Så derfor kan man ikke helt svare fuldstændig entydigt, og det er også derfor, vi har skrevet et spørgsmålstegn, hvornår er pågældende ansat, at det er det afgørende for, hvor meget restferie der kan varsles. Hvis det er en, der har været ansat sådan igennem flere år, eller igennem et helt ferieår, så vil det være 10 restferiedage, der kan varsles afholdt i situationen her. Det er i hvert fald vores opfattelse fra arbejdsgivers side, og som sagt, så har vi nogle faglige organisationer, der ikke har i hvert fald problematiseret det, når jeg har haft sager med dem omkring det. Så jeg har en forventning om, at i hvert fald de fleste organisationer er enige i det her. Jeg tager ikke udelukke, at der stadig kan være fagforeninger, der er uenige i det her synspunkt, men det er vores opfattelse, at vi vil vinde en sag omkring det, hvis vi kommer til det. Men der vil formentlig komme sager omkring den nye ferielov, og det her kunne meget vel være et af de spørgsmål, som vil blive prøvet i løbet af den næste årrække. Ja, man kan sige, at vi har skrevet et par spørgsmål her. Hovedferieperioden. Hvad nu i den situation her, skal vi være inden for? Hvis man nu havde en opsigelsesvarsel på 5 måneder, der sluttede den 30. april, så har vi jo hovedferieperioden, der starter den 1. maj. Hvad betyder den så? Kan vi så slet ikke varsle hovedferie i en opsigelsesperiode? Det tror jeg ikke, man kan, hvis vi er uden for hovedferieperioden. Men det er i princippet ikke beskrevet, men det er mit bud, at det kan man ikke i situationen. En anden spørgsmål, som man også kunne stille sig omkring opsigelse og feriedage her efter den nye ferielov, det er, jamen, hvad med den sidste måned? Fordi feriedagen er jo i princippet først optjent efter den sidste måned, eller hvis det er 14 dages lønnet, måske efter den sidste lønperiode. Hvad så med de feriedage, der er optjent i den sidste lønperiode eller den sidste måned? Kan de også varsles afhold i en opsigelsesperiode, hvis det for eksempel er restferie? Og det vil de givetvis ikke kunne, fordi de ikke er optjent på det tidspunkt, hvor medarbejderen fortsat er ansat. Det er jo først efter fratrædelsen, at dagen i princippet er optjent, og så kan man jo ikke nå at holde dem. Og derfor i situationen her, så vil den sidste måned, eller den sidste,
dit sidste lønperiodes optjening af feriedage formentlig ikke kunne varsles afholdt i en opsigelsesperiode. Vi har skrevet, afgørelse vil komme, og ja, vi bliver givetvis kloge, og det er ikke noget, vi bliver inden for den næste måned, heller ikke inden for det næste år formentlig. Men i løbet af de kommende år vil der blive udfordret, det er ikke i tvivl om, nogle af de grænser, som der er i forhold til den nye ferielov og hvad der gælder i forhold til den. Men det her, det er vores bedste bud på, hvad det er, der gælder. Så har vi sygdom. Der minder reglerne ekstremt meget om det, vi kender fra den gamle ferielov. Vi har alligevel taget det med, fordi det er faktisk noget, vi får spørgsmål omkring. Og det, der er vigtigt i forhold til sygdom og ferie, det er, at I skal huske, sker sygdommen før feriens begyndelse, eller sker sygdommen efter feriens begyndelse. Hvis man bliver syg før ferien begynder, og hvornår er det så? Jamen, det er den normale arbejdstidsbegyndelse på den første feriedag. Det vil sige, hvis jeg går på ferie fra næste uge, så er det mandag på det tidspunkt, hvor jeg normalt skulle melde mig syg, at jeg vil skulle, eller at min ferie den begynder. Hvis jeg bliver syg inden ferien begynder, så skal jeg have erstatningsferie, og så starter jeg slet ikke med at holde ferie. Hvis jeg derimod bliver syg efter ferien begynder, så kan jeg faktisk også få erstatningsferie. Men der er bare 5 karensdage per ferieår. Det vil sige, at de første 5 dage skal lønmodtageren selv betale. Og lønmodtageren skal faktisk også i den situation, selvfølgelig man er syg på helt sædvanlig vis, selvom man er på ferie, man vil også skulle selv som lønmodtager komme med en lægeerklæring, som man selv skal betale. Hvilket er noget, der er typisk for lægeerklæringer, som arbejdsgiver jo ellers altid skal betale. Men her i ferieloven er der en indstående undtagelsesmulighed i forhold til lige præcis det med betaling af lægeerklæringer, der så er gældende her. Og det vil altså sige, de her karensdage og den her med den egenbetalte lægeerklæring, man må jo nok sige, at det sådan er nogle meget arbejdsgivervenlige regler, der er sat ind. Det er jo fordi, grunden til, at vi har sat de her regler ind i ferieloven, og grunden til, at de kom ind i det hele taget, altså, det er igen det her direktivferie. Det er de her 4 beskyttede ferieuger, hvor EU siger, at I er nødt til at sørge for beskyttelse af de her 4 ferieuger. Og det er også derfor, man så har de der 5 karensdage. Fordi ellers var udgangspunktet tidligere, ikke efter den gamle ferielov, men efter den ferielov, der var gældende fra før 2012, så var udgangspunktet der, at der var det altså arbejdstagerens risiko, hvis man blev syg under ferien, og det vil sige, så kunne man ikke få nogen former for erstatningsferie. Men det her direktivferie, som vi nævnte på en tidligere planche, også lavet om. Ferie på deltid. Her er der faktisk der er meget få nye regler. Det er ikke noget, som vi i princippet har hvad skal man sige, hvor der ikke er sket, der er ikke sket det store her, men det er noget, vi får virkelig, virkelig mange spørgsmål om. Og det klassiske spørgsmål, det er, at I har en deltidsmedarbejder, der arbejder, lad os bare sige, mandag, onsdag, fredag. Og spørgsmålet til os vil så være, jamen, hvor mange feriedage har den her medarbejder? Vi har jo læst i ferieloven, at man har 25 dage, og det er også stadig rigtigt. Men det, man bare skal huske i forhold til deltidsmedarbejdere, det er, at de holder også fri på de arbejdsfri dage. Så det vil sige, at de har stadig kun 5 mandage, 5 onsdage og 5 fredage. Så det vil sige, I kan så sige i den situation, jamen så er der jo kun 15 feriedage. Ja, hvis man arbejder lige meget på hver dag, så kan man godt i situationen sige, at så er der 15 feriedage for medarbejderen i det eksempel, jeg gav her. Men i princippet er det fordi, at medarbejderen også holder fri på de arbejdsfri dage, eller holder ferie på de arbejdsfri dage. Weekendarbejde, hvis der er nogen, der kun arbejder 2 dage om ugen, med de der 2x12 timer, som jo man kan i henhold til overenskomsterne, hvis man er på det, jamen, der vil man jo faktisk have brugt en halv uges ferie, når man har holdt en dags ferie. Og det vil sige, at du vil have brugt 5 dage, når du har holdt weekenden. Altså det, der svarer til en ugenår, når du har holdt det, så har du brugt en uges ferie. Sådan kan man sige det i grove træk. Det samme vil være gældende for flexjob og alle mulige andre. Det vil også være gældende i forhold til medarbejdere, der egentlig er på fuld tid, men arbejder på skiftehold på en 4-dages uge, måske på aften eller natholdet. Kun 5 ugers ferie. Det var ferie og deltid. Der er lige en lille ekstra bestemmelse om deltid, vi kommer til nu. Fordi løn under ferie,
Det er jo den sædvanlige løn på ferietidspunktet, når man skal have det. Og det er det også efter den nye ferielov, det var det efter den gamle. Hvad så, hvis arbejdstiden ændres? Der var der altså en regel før om, at der skulle man ændre 20% af arbejdstiden, ellers så havde det ingen betydning. Men det har der ikke længere. Nu er der i ferielovens paragraf 17 stykke 2 indsat en regel om, at løn under ferie i forhold, det opgøres i forhold til lønnen på optjeningstidspunktet. Så det vil sige, hvis ens arbejdstid ændrer sig, og nu tænker jeg ikke på løn her, det er kun, hvis arbejdstidens omfang ændrer sig, ikke løn. Lønnen, der er det lønnen på ferietidspunkt. Men hvis arbejdstidens omfang ændrer sig, det vil sige, hvis man for eksempel går fra 37 timer til 20 timer, så betyder det, at på det tidspunkt, hvor man overgår til de 20 timer, så skal man faktisk have løn for 37 timer, fordi man havde det på optjeningstidspunktet. Og modsat, hvis man går den anden vej, så skal man kun have løn for 20 timer, hvis man går op på 37 timer, når man så holder ferie, som så er optjent, mens man kun arbejdede 20 timer. Vi har skrevet administrationen af dette, og det er fordi, vi er ikke i tvivl om, at det her det er tungt at administrere, og det er heldigvis kun i få situationer, hvor det sker, men det sker jo en gang imellem, og vi ved godt, at det er tungt, men det er nogle gange sådan, at ferielovens system er skruet sammen. Det var ikke mindre tungt, vil jeg sige, efter den gamle ferielov, men det er nogle gange sådan, man har valgt at gøre det fra lovgivers side. Så har vi fået et spørgsmål ude i chatten, hvor der står, skal funktionærer, som har ferie med løn, afholde alt ferie inden 31.12. Det er et rigtig godt spørgsmål, og det kommer vi tilbage til lige om lidt. Og jeg tror, der er mange af jer, der sidder med lige præcis det spørgsmål, som der kommer der. Og det kommer vi tilbage til lige om lidt. Og hvis ikke vi får svaret på det, så må du endelig stille det igen. Men jeg tror, vi besvarer de spørgsmål lige om ganske få plancher. Så skal vi se lidt på ferietillæg, som er det tillæg på 1%, som de medarbejdere, der holder ferie med løn, de får. Der er der sket nogle ændringer i den måde, det kan udbetales på med overgangen til den nye ferielov i forhold til den tidligere ferielov. Paragraf 18, den foreskriver to muligheder. Enten at man kan gøre det samtidig med ferien begynder. Det vil altså sige, hver gang at medarbejderen holder ferie, så gør man op, hvor meget er der optjent i ferietillæg, og så udbetaler man en forholdsmæssig del, der svarer til det antal dage, som medarbejderen holder på det tidspunkt. Den mulighed, vi oftest ser anvendt, det er den, der står nede i bullet 2. Det er sådan, at man udbetaler det ferietillæg, der er optjent fra ferieårets start og til og med 31.5. Det udbetaler man sammen med lønnen for maj, og så udbetaler man den sidste del af ferietillægget, altså det, der optjenes i den sidste periode, med lønnen for august. Den måde, som det er skruet sammen på, hvis man benytter den der mulighed, den sidste mulighed, den gør, at i mange tilfælde, så vil medarbejderen holde ferie, uden at det dertil svarende ferietillæg, det er udbetalt, altså hvor det først udbetales efterfølgende, og det skal man lige være opmærksom på, hvis en medarbejder fratræder, at der kan være et tilgodehavende ferietillæg for ferie, der er afholdt, men hvor medarbejderen ikke har fået udbetalt ferietillæget. For de medarbejdere, der ikke holder ferie med løn, der får de feriegodtgørelse med 12.5%. Der skal I være opmærksom på, at man beregner ikke feriegodtgørelse af feriegodtgørelse, og man beregner heller ikke feriegodtgørelse af fritvalgslønkontoen. For de medarbejdere, der får feriegodtgørelse, der kan værdien af en feriedag godt variere. Fordi man går ind og kigger på, jamen, hvor meget er der optjent i feriegodtgørelse på det tidspunkt, hvor medarbejderen går på ferie, og hvor mange feriedage har medarbejderen optjent, og så udbetaler man en forholdsmæssig del, der svarer til det antal dage, medarbejderen holder ferie. Men det afhænger jo af, hvordan medarbejderens løn har været i den forudgående periode. Har det for eksempel været en måned, hvor der har arbejdet helt normalt, eller endda arbejdet ekstra, eller er det en måned, eller en periode, hvor der har været holdt ferie, hvor man har fået feriegodtgørelse, som der ikke beregnes feriegodtgørelse af.
Så derfor så kan værdien variere, men altså hen over et år, så bliver det udlignet. Men der kan sagtens være nogle indsigelser fra nogle medarbejdere, som ikke kan forstå, at det varierer det beløb, de får udbetalt. Så kommer vi til det, som spørgsmålet i chatten nok relaterer sig til, muligheden for at overføre ferie. For ferie, der ligger ud over de 4 uger, altså ud over den direktivbestemte ferie, der er det muligt at overføre til den efterfølgende ferieperiode. Men man skal lave en skriftlig aftale med arbejdsgiver om det, og det skal være inden den 31. december, altså inden udgangen af ferieafholdelsesperioden. Hvis ikke man har lavet en aftale, så bliver ferien udbetalt. Det kommer vi tilbage til. Så hvis den skal overføres, skal der altså laves en aftale senest den 31. december. Hvis man følger ferielovens regler, jamen så kan man hvert år overføre 5 dage til det efterfølgende år. I overenskomsterne, der har vi nogle begrænsninger, sådan at man maksimalt kan overføre 10 dage. Og så skal man så sørge for at have afviklet dem det efterfølgende, eller hvert andet år, kan man sige, at man har afviklet de der overførte dage. I overenskomsterne, der har vi, nu sidder jeg lige her med den grafiske overenskomst, der har vi lavet en aftale om ferieoverførsel. Og den foreslår vi i benytter for overenskomstomfattede medarbejdere. Hvis der er noget ferie, som bliver overført, så skal man som arbejdsgiver sørge for at give besked til feriekonto om, at der er sket overførsel. Så skal I være opmærksom på ferien fra det forkortede ferieår, de der 16,64 dage. Det er også noget, vi har skrevet en nyhed om tidligere, at de kan ikke overføres yderligere. Så hvis ikke de er afholdt efter ophøret af denne her ferieperiode, så skal har virksomhed eller så har medarbejderen ikke ret til ferien, hverken dagene eller betalingen. Men virksomheden skal stadigvæk betale, så overfører man til en fond i stedet for. Så har vi fået et spørgsmål, om det også gælder funktionærer. Ja, det gælder også funktionærer. Altså i forhold til det her med at overføre, at man kan overføre den 5. uge. Det vedrørende, nu har jeg fået et spørgsmål vedrørende sygemeldte medarbejdere, det kommer vi tilbage til, så det håber jeg, der bliver svaret på en af de efterfølgende plancher, eller så må du lige sige til. Fordi nu kommer vi nemlig til det med, der står i et spørgsmål, at vi nævner, at der kun kan flyttes 10 dage i alt, ja, 10 dage i alt, 5 dage per ferieår. Så man kan altså overføre 5 dage for det her ferieår, og så kan man til næste ferieafholdelse, eller for næste ferieår, overføre yderligere 5 dage. Men man kan maksimalt have 10 dage i banken, så at sige, altså man har overført, man kan ikke overføre yderligere. Så kommer vi til det her med feriehindring, altså for eksempel hvis medarbejderen har været syg eller har været på barselsorlov. Der var det tidligere sådan, at ferien den blev udbetalt. Men nu er det sådan, at hvis man er afskåret fra at holde ferie i ferieperiodens udløb, så overføres ferien til den efterfølgende ferieafholdelsesperiode. Men hvis der er tale om sygdom eller barsel, og man kan se, at feriehindringen den består frem til udgangen af den følgende ferieafholdelsesperiode, så er der mulighed for at få udbetalt. Her
der drejer det sig også kun om den direktivbestemte del, altså de 4 uger. Den 5. uge, den har man mulighed for at træffe aftale om selvstændigt, eller om overførsel af, eller at få udbetalt. Ligesom jeg har været inde på tidligere i forhold til overførslen. Hvis jeg bare lige må supplere i forhold til spørgsmålet i chatten derude, hvor der står, hvis medarbejderen har været sygemeldt det meste af sidste ferieår, og nu har meget ferie til gode, og ikke har mulighed for at afholde, efter han er blevet raskmeldt på grund af drift, kan han overføre dagene til næste ferieår? Svaret der, det er nej, det kan du ikke, fordi det kræver, at feriehindringen den består frem til ferieafholdelsesperiodens afslutning. Og ferieafholdelsesperioden den slutter altså først den 31. december, og der er rigtig god tid nu frem til den 31. december til at kunne afvikle ferie. Jeg ved godt, at det er jo ikke rigtigt i den rigtige verden, og der er brug for arbejdskraften. Men det vil faktisk være sådan, at i situationen der kan man ikke overføre ferie. Det er der ikke hjemmel til i ferieloven. Det kræver, at feriehindringen har bestået frem til ferieårets afslutning. Det er ikke sådan, at man, selvom man har været syg en del af ferieåret, så kan man gøre det. Altså, feriehindringen skal have bestået frem til ferieårets afslutning, for at man kan benytte sig af den her regel omkring overførsel. Så det vil man faktisk ikke kunne i situationen. Jeg foreslår, at du ringer os op for en drøftelse af mulighederne omkring det her. Så bliver der spurgt i chatten, jamen, hvad nu hvis medarbejderen fortsat er delvis sygemeldt, hvad så? Jamen så kan man selvfølgelig overføre den, fordi en delvis sygemeldt medarbejder er jo syg og falder ind under sygdomsbegrebet, og så har man jo ikke mulighed for at afvikle ferie, når man er syg. Så det vil helt klart modsat give hjemmel til, at man kan overføre ferien. Så er der muligheden for at få udbetalt ferie ud over de 4 ugers direktivbestemte ferie. Ferielovens paragraf 23, den foreskriver en mulighed for, at man kan aftale det med arbejdsgiver efter ferieårets udløb, altså efter 31. august. Og så kan man få ferien udbetalt i ferieafholdelsesperioden, altså de der sidste 4 måneder, der løber frem til 31. december. Hvis ikke man har truffet aftale om enten overførsel eller førtidig udbetaling, så udbetales der automatisk efter ferieafholdelsesperiodens udløb, altså efter den 31. december. Så man har altså muligheden for at indgå en aftale og få førtidig udbetaling i forhold til den automatiske udbetaling. Vi har et spørgsmål i chatten, hvor der bliver spurgt, hvad med gravid og orlov og afholdelse af ferie efter orlov? Orlov og graviditetsbetinget fravær er ligesom sygdom en feriehindring, og det vil sige, hvis der er feriehindring frem til ferieårets afslutning, eller ferieafholdelsesperiodens afslutning, det vil sige det den ferieafholdelsesperiode, vi er i nu, frem til den 31.12., så vil ferien automatisk blive overført. Men hvis ikke den er helt frem til afslutningen, jamen, så er det faktisk det samme som ved sygdom, og så er man nødt til at få afviklet ferien. Den er lidt hård ferieloven der. Tag fat i os og kontakt os, hvis I måtte have nogle spørgsmål helt konkret i forhold til den del af det. Så bliver der spurgt i chatten, hvis man har gemt 2 uger, skal man så oplyse, hvilken periode det handler om, altså de 2 års overførsel. Jeg tror ikke, du skal ikke oplyse nødvendigvis om perioden, du skal jo bare have aftale, at det handler om 2 års overførsel, kan man sige, ikke? Eller det handler om 10 dage, du overfører, og så skal du selvfølgelig kunne dokumentere, at der også for et år siden, eller for overgangen fra den forrige ferieperiode, er overført 5 dage derfra. Men I skal huske det, Niels sagde med, at de 16,64 dage fra det forkortede optjeningsår, det er altså direktivferie. Altså det er beskyttet ferie, som ikke kan overføres. Men det kan jo godt være, at man faktisk, inden man gik ind i det forkortede ferieår den 1. maj 2020, havde fået overført 5 dage dertil. Og så vil man jo kunne tage de 5 dage med ind i det ferieår, vi nu har fået her, hvor vi har fået de 25 dage, det der sluttede her den og som slutter her, den afholdsperiode, der slutter den 31. december. Og så betyder det jo faktisk, at man vil kunne overføre 10 dage af det, når I kommer dertil. Når I har nogle konkrete spørgsmål om det, tag fat i os. Det er meget velkommen til. Så bliver det skrevet i chatten, at synes det er alt forvirrende, skal man lave en flytteblanket
eller bliver det automatisk udbetalt de 5 dage. Hvis du vil overføre ferien, så skal du lave en blanket, så skal du lave en aftale med medarbejderen. Hvis ikke du overfører noget, så bliver det automatisk udbetalt efter den 31. i 12. så bliver de 5 dage, der ikke er afholdt, udbetalt. Automatisk, hvis ikke der er lavet en aftale inden 31. i 12. Så står der i chatten, hvis man kun må overføre 5 dage, hvad så hvis man gerne vil holde 3 ugers ferie i januar? Ja, så har man jo et problem, og så, fordi så er ferien jo ikke optjent på det tidspunkt, og så må man prøve, om man kan lave en aftale med sin arbejdsgiver om at få ferie på forskud. Derudover så vil man jo have optjent i september, oktober, november og december, der vil man jo have optjent de her godt otte dage, og igen 2 dage i januar, så kunne det jo godt være, at man kunne aftale med sin arbejdsgiver, at man kunne afholde de 2 dage fra januar, også der, hvis man ønsker en lang januarferie. Så bliver der spurgt i chatten, jeg er ikke helt med på udbetaling af ferie ud over 4 uger. Kan jeg give et eksempel? Det kan vi godt. Hvis man har en ferie, lad os sige en medarbejder nu, der har, lad os sige, 5 feriedage stående fra det ferieår, der er tilbage fra, der sluttede den 31. august. Der har man har været ansat hele det sidste ferieår i virksomheden, og så den 31. august, der har man stadig 5 dage tilbage fra det ferieår. De dage, når man ikke har fået afholdt her, inden året slutter nu her, man har holdt de 20 dage fra det ferieår, men de 5 dage når man ikke afvikler, og så betyder det, at de 5 dage, de bliver helt automatisk udbetalt, når vi kommer efter den 31. december fra virksomheden. Så bliver der skrevet, også hvis man har pengene i firmaet, bliver de så automatisk udbetalt? Ja, det gør de også, hvis man har. Så det vil sige, også for jeres funktionærer, der vil de jo også ske automatisk udbetaling af den 5. ferieuge, hvis ikke der er lavet en aftale omkring overførsel. Det er fuldstændig korrekt. I skal endelig stille spørgsmål. Jeg ved, at det her det er noget af det, vi har fået mange spørgsmål om. Så I skal endelig sige, hvis der er noget, der vi kan forklare mere tydeligt, må I endelig sige til. Vi vil meget gerne prøve at forklare det på bedste beskub. Vi ved godt, at vi er gået lidt over tiden, men vi ved også godt, at det her det er noget, I formentlig har mange spørgsmål i, så I skal endelig blive ved. Får man som arbejdsgiver besked her om, altså udbetaling? Nej, det gør du ikke. Det står i ferieloven, at man automatisk, det er jo jer, der har styr på, hvor mange dage, hvis I selv har pengene, hvor mange dage medarbejderen har, ja, det har I jo også, kan man sige, hvis de står ved feriekonto, men der er det jo feriekonto, der udbetaler dem, det er derfor, man skal give besked til feriekonto, hvis de står der, men hvis det er jer, der har dem, så er det jer, der skal sørge for udbetalingen, at den sker automatisk. Ja, jeg vil sige, nu bliver der spurgt i chatten, hvad så, er det ikke lønbogholderen, der udbetaler? Jo, det er fuldstændig rigtigt. Når jeg skriver, og vi skriver automatisk på vores plancher, så mener vi ikke, at det er noget, som lønsystemet automatisk gør. Det ved jeg ikke, om det gør, men det er bare sådan, reglen er. Altså loven siger, at det sker per automatik, men det er lønbogholderen eller lønsystemet, der skal ind og gøre det, kan man sige. Så det er ikke noget, hvad skal man sige, der er ikke noget, der sådan sker per automatik, uden at de gør noget. Sådan vil det ikke være. Det er jer, der skal ind og foretage noget aktivt, særligt eller i hvert fald de situationer, hvor det er jer, der har feriepenge. Så bliver der spurgt i chatten, hvordan foregår det så, hvis man bruger lønbureau? Ja, der skal I jo tale med lønbureauet om det, hvordan I gør det, og det ved jeg ikke, hvordan jeres lønbureau vil håndtere det her, men det har de helt sikkert en god løsning på, det er jeg slet ikke i tvivl om, fordi der er ikke noget nyt i det her. Det her det har været gældende lige siden ferieloven blev vedtaget, den nye ferielov blev vedtaget, så det er jeg sikker på, at de har en løsning til. Så bliver der spurgt i chatten, skal en timeløn ikke søge på borger.dk for den 5. ferieuge inden udbetaling? Jo, det vil man kan sige nej, ikke den 5. ferieuge, når den skal udbetales, så sker det faktisk automatisk. Så vil det ske automatisk, den 5. ferieuge. Men hvis ferien, det kan godt være, nu bliver der spurgt i chatten, hvis pengene er indbetalt til feriekonto, så kan det godt være, at medarbejderen der skal ind og søge om udbetaling hos feriekonto. Altså hvis ikke virksomheden har pengene hos sig, men hvis virksomheden har afregnet til feriekonto, så kan det godt være, at der er en formalitet, en formalie, hvor medarbejderen skal ind og søge omkring det her. Men det er formentlig meget, meget let, og jeg har faktisk en idé om, at det foregår automatisk. Men nu det er jo det første gang, vi skal have det her den 31. i 12. Så hvordan vi rent praktisk gør det inde ved feriekonto, det tør jeg ikke sige, om det kommer her. Men det vil vi helt sikkert blive klogere på, og det vil medarbejderen også blive, for de vil få besked om det og vide det, hvis det er sådan. Så står der i chatten, hvordan giver vi feriekonto besked om, at dagene skal overføres eller udbetales?
jamen hvis der skal laves en aftale om, hvis der bliver lavet en aftale om overførsel, så er jeg sikker på, at I inde i jeres feriesystem kan give en besked til feriekonto ved at logge på jeres system, og ellers så skal I tage fat i os. Hvis I har problemer med det tekniske i forhold til det, så skal I tage fat i os, og så vil det, jeg er sikker på, at eller så skal vi nok hjælpe med at få fundet ud af det, hvis der er problemer med det tekniske i forhold til at få lavet indberetning til feriekonto. Men jeg tror, det giver sig selv, når I logger på, så tror jeg, at I vil kunne gøre det helt nemt og simpelt. Men ellers tage fat i jer, så vil vi meget gerne hjælpe med det. Så bliver der spurgt i chatten, så man skal altså udbetale den 5. uge efter den 31.12., hvis den ikke er afholdt. Ja, det er fuldstændig korrekt. Hvis ikke man har lavet aftale om overførsel, så er det fuldstændig korrekt. Så bliver der spurgt i chatten, giver borger.dk virksomheden besked om udbetaling af 5. ferieuge? Det er vel medarbejderen, som skal søge om penge. Nej, jeg tror ikke, borger.dk giver besked til nogen omkring noget i forhold til det. Det vil jeg ikke tro og forvente. Men det kan da godt være, at de bygger den service ind. Det tør jeg ikke sige. Men det kommer jo lidt an på igen, ud fra det spørgsmål, der bliver stillet, om pengene er afregnet til feriekonto, eller om det er nogen virksomheden har. Hvis virksomheden har pengene, så skal virksomheden selv i hvert fald sørge for automatisk udbetaling. Og der er det, jeg siger, at det kan godt være, at inden for feriekonto, at der er en eller anden formalia, man skal gøre i forhold til at kunne få dem. Men i princippet bør det for mig at se bare være automatik. Så bliver der skrevet i chatten, kan man kræve dagene afholdt efterfølgende, eller bliver de nulstillet? Hvis spørgsmålet det går på, om man kan kræve feriedagene afholdt efter den 1. januar, så er svaret nej, med mindre at du har lavet en aftale omkring overførsel inden 31.12. Jeg håber, det er jo svar på spørgsmålet. Der er mange spørgsmål i chatten. I er meget velkommen. I skal endelig blive ved. Vi har ikke noget, vi skal ikke nå noget, og vi kan sagtens prøve at komme igennem alle sammen. Så hvis der er noget, der er uklart stadigvæk, så skal I sige til. Jeg har fuld forståelse for, at der stadig kan være lidt uklarhed omkring, hvilken besked får medarbejderen fra feriekonto, hvis pengene er overført til feriekonto omkring den her, og hvad skal medarbejderen gøre i forhold til det. Den del af det, der er jeg sikker på, at vi er meget klogere, når vi kommer hen efter den første januar, men det vigtige for jer, det er, hvis I vil have lavet nogle aftaler omkring overførsler, så skal de altså laves inden 1. januar. Vi har faktisk, nu kan I jo overveje, om I har flere spørgsmål omkring det her, når jeg nu går videre til de næste par plancher. Det var der. Skal den 5. ferieuge så udbetales i december eller januar? Den skal helt sikkert ikke udbetales i december, fordi der er ferieafholdelsesperioden jo ikke afsluttet endnu. Så det er jo først efter ferieafholdelsesperiodens afslutning. Så det er først i januar, den skal udbetales. Den skal ikke udbetales i december. Fordi der ved vi jo i princippet ikke. Der kunne jo være en, der holder en feriedag den sidste dag, eller et eller andet, der gør, vi ikke kunne nå det. Så det vil jeg vente med. Så bliver der spurgt, hvis man har pengene i huset, skal man der også melde til feriekonto, eller er det blot internt? Også hvis man fører ferieregnskab på lønsedlen. Det er lidt i tvivl om spørgsmålet relaterer sig til udbetaling, eller om det relaterer sig til overførsel. Der har jeg måske lige en behov for en uddybning af det spørgsmål. Der bliver spurgt i chatten, har I en blanket, som kan bruges til overførsel af ferieugen? Ja, det har vi. Den ligger inde i overenskomsterne. Der ligger der en blanket i alle overenskomsterne. Der ligger der en blanket bagi, som et af protokollaterne der til i forhold til aftaler omkring overførsel. Så det svarer også på, om vi har en skabelon eller et form for overførselsdokument, og det har vi liggende. De ligger inde i overenskomsterne bagved, og dem kan I meget let udfylde. Hvis I har spørgsmål til udfyldelsen, siger I bare til. Men de findes i overenskomsterne bag protokollaterne. Så står der i chatten, ja, hvis man vil gemme de 5 dage til næste år, så skal man have en aftale med medarbejderen inden. Og hvis I holder pengene i huset, jamen så er det i princippet bare jer, kan man sige, der skal have den aftale, fordi så er den jo ikke så relevant for feriekonto, så er den jo mere relevant for jer. Men det er jo kun det tilfælde, at I har afregnet til feriekonto, at det er rigtigt. Nej, det skal, I er jo faktisk nødt til det, fordi i dag skal man jo for de timelønnede, dem der skal søge ved det offentlige for at få deres feriepenge udbetalt, der er I nødt til at give det offentlige besked, fordi det er det offentlige, der skal vide det, kan man sige.
Så hvis det er spørgsmålet, så er det sådan, det er. Men der, hvor I selv, som for eksempel for funktionærer, hvor I selv har, der har I jo selv pengene i huset, de holder jo ferie med løn, og der har I optjent, der er der jo ikke nogen, der i princippet ved, hvor mange feriedage der står. Der skal man bare have en intern aftale. Den skal man ikke give besked om nogen steder, så længe medarbejderen stadig er ansat. Jeg håber, det var svar på spørgsmålet. Vi kommer ikke ind på feriefridagene, som der bliver spurgt om i chatten, og det gør vi ikke, fordi at det her vi er alene. Nu kan I jo også se med tiden, at vi er allerede gået et kvarter over tiden, og det er super fint. Men feriefridage, det er noget, der relaterer sig til overenskomsterne. I må meget gerne kontakte os, hvis I har spørgsmål omkring det, men det har intet med det, vi har talt om nu her, feriefridage at gøre. Det er alene ferie, vi har talt om her. Men vi vil meget gerne også fortælle om feriefridagen. Så skal I bare kontakte os. Så står der, det er nyt i chatten, det er nyt, at aftalen skal laves inden ferieafholdsperiodens udløb. Før var det senest september, altså 4 måneder efter. Det gør altså ikke let for os. Det er virkelig administrativt svært at holde styr på. Og det er fuldstændig rigtigt, at det er nyt i den nye ferielov, og det er også rigtigt med de 4 måneder, at der er en forskydning i forhold til det. Det er fuldstændig rigtigt. Så bliver der spurgt i chatten, kan man ikke undlade at udbetale den 5. ferieuge, når det er funktionær, hvor vi har pengene i huset? Nej, det kan I ikke. Jo, det kan I godt, hvis I laver en aftale om overførsel. Hvis ikke I har lavet en aftale om overførsel, så kan I ikke. Så I skal lave en aftale, også for funktionærerne, omkring overførsel. Så bliver der spurgt i chatten om overførselsdokumentet. Det ligger kun som PDF. Er det muligt at tilgå det som Word eller andet, som der kan skrives i? Det skal vi nok finde ud af. Tag kontakt os i forhold til det, hvis I har behov for det, så skal vi nok få lavet det som en Word-version også, så det bliver en mulighed. Ja, selvfølgelig. Og det er et godt forslag i chatten i forhold til det under alle omstændigheder, så hvis der er behov for det, jamen så kunne vi jo eventuelt, jamen det finder vi ud af, vi skal under alle omstændigheder sørge for, at det bliver lavet også i et Word-dokument, så I kan skrive det, selvfølgelig. Det sørger vi for. Som sagt, feriefridag er noget helt andet, men tag fat i os i forhold til det. Det bliver en anden dag, og det var fordi, vi havde nok lidt forudset, at der ville være en del spørgsmål omkring det her. Så tag fat i os i forhold til feriefridag, hvis der måtte være nogle konkrete spørgsmål omkring det. Jeg går lidt videre. Det er ikke fordi, vi har meget tilbage af det her webinar nu. Vi er færdige, og vi vidste nok også, at vi havde en idé om, at spørgsmålene ville ligge her, hvor vi kom til nu. Vi har lidt omkring elever. I kan se, det er plancherne, det der gælder, kan man sige. Det, der er afgørende i forhold til, hvor meget ferie elever de har er ret til, det er, hvornår elevforholdet det er startet. Og der er altså en sondring, om man er startet i den 1. september, og man er startet den 1. september til den 31. oktober, samme ret til 5 uger, og så er der en sondring, og man er startet i perioden fra 1. november til 30. juni, så har eleven ret til 3 ugers ferie med løn i hovedferieperioden, og hvis man så har virksomhedslukket i perioden fra 1. november til 30. april, så har eleven ret til 5 dages ferie med løn derudover. Hvis man er startet som elev den 1. juli i virksomheden til den 31. august, så optjener man de her 2,08 dage i det ferieår, man er startet i, og lige det næste hele ferieår, der er man jo så i, har man jo så ret til 25 dage. Det er lidt en teknikregel, når I har elever, så tag fat i os, eller slå efter i bestemmelsen, som vi har skrevet her, det står i ferielovens paragraf 42, men spørg os endelig ind til det, det vil vi meget gerne hjælpe med, hvis I har nogle spørgsmål omkring det. Så afslutningsvis, så vil jeg bare lige gøre lidt reklame for nogle kommende webinarer. Vi har et om elever og lærlinge her den 25. oktober, så har vi et om freelancer den 3. 11. og så har vi et om stockfotos og fonde, licensvilkårene i forhold til det her, den 16. i 11. Og der er et link, så I kan se hele oversigten over fremtidige webinarer. Jeg kan også lige sige, at vi har et link til afholdte webinarer på vores hjemmeside, hvor der ligger optagelser fra webinarerne og plancher også, så man kan altså gå ind og se nogle af de webinarer, man ikke har deltaget i.
Så har vi fået et spørgsmål i chatten, og I skal endelig ikke holde jer tilbage. I må gerne fortsat stille spørgsmål. Der er ikke noget, selvom vi i princippet er ved at være igennem dagens webinarprogram, så må I altså hellere gerne fortsætte med at stille spørgsmål. Der bliver spurgt derude, kan I uddybe feriehindring indtil 31.12. Hvornår kan ferien overføres, og hvornår kan den udbetales? Og gælder det alle dage, uanset antal? Hvis vi starter med at sige, at det gælder alle dage, uanset antal, ja, det gør det. Udbetaling, det er blevet næsten umuligt med den nye ferielov. Tidligere der kunne det udbetales, når ferieafholdelsesperioden den var slut, men med den nye ferielov, der er det automatisk overførsel. Så det vil sige, hvis I nu har en medarbejder, der er syg nu, og måske har 25 dage stående på, eller på barsel nu, og måske har 25 feriedage optjent tilbage herfra i det ferieår, der løb fra den 1. september 2020 til den 31. august i år. Der har man 25 dage tilbage fra. Man er syg fra nu af og frem, eller holder barsel fra nu af og frem, og lad os sige frem til til marts næste år, så vil ferien helt automatisk blive overført til næste år. Det vil sige, alle samtlige 25 dage vil blive overført til den næste ferieafholdelsesperiode. Og det vil sige, så vil medarbejderne jo så i næste ferieafholdelsesperiode have de ekstra dage til afholdelse der. Når vi så kommer til den 31.12. næste år, så skal de feriedage være afholdt inden det tidspunkt, og der kan de ikke overføres, udover selvfølgelig, når jeg så siger 5 uger, i princippet den femte uge kan jo udbetales eller blive udbetalt automatisk, så det er i princippet kun 4 uger i situationen. Når vi så kommer til den 31.12.2022 i forhold til det her med feriehindre, så vil det være sådan, at hvis der nu ikke er nogen feriehindring, så skal dagene være afholdt, altså direktivferien, de 4 uger, de skal være afholdt, og det er det. Det kan vi ikke gøre noget ved. Det er bare sådan, det er. Men det kan jo være, at der kommer en ny feriehindring. Det kan jo være, at pågældende bliver syg igen, eller fortsat er syg, eller går på barsel igen. Og hvis der opstår det, jamen først i den situation, hvor feriepengene har været overført fra en ferieperiode til en anden, og det heller ikke i den efterfølgende ferieafholdelsesperiode kan afvikles, så vil det i den 31. december, eller efter den 31. december 2022, kunne udbetales. Så det er blevet noget mere snirkeligt og noget mere besværligt at få udbetalt feriepenge ved feriehindring. Så bliver der spurgt i chatten, hvad så hvis medarbejderen er gravid igen og ikke når at komme tilbage? Det er præcis den situation, jeg nævnte, at der vil feriedagene så, dem der er overført, har været overført én gang på grund af feriehindring, de vil kunne blive udbetalt ved udløbet af den efterfølgende ferieafholdelsesperiode.